i døgndrift, derhjemme eller i sommerhuset, ved sin PC-skærm og snart både på iPhone'en og iPad'en. Kort sagt, ikke mindst takket være jeres utrættelige indsats gennem de 25 år, der nu er gået. I har i DIS Danmark et tæt samarbejde med både Statens Arkiver og Københavns Stadsarkiv, og I har banet vejen for, at masser af arkivalier er blevet digitaliseret. Til stor glæde for enormt mange mennesker, også dem, der desværre endnu ikke er medlem af nogen forening. Det kan være, de bliver det. I har været så meget på forkant med crowdsourcing, at det slet ikke havde fået betegnelsen, da I meldte ud, at naturligvis vil DIS Danmarks medlemmer være villige til, som frivillige, at indtaste danske folketællinger og dermed blive KIP-projektet født. Siden er blandt andet Politiets Registerblad og andre projekter i samarbejde med Stadsarkivet og med SSF, blandt andre, kommer til. I har presset på for at få digitaliseret først kirkebøgerne, folketællinger og dernæst en lang række øvrige arkivalier, som man tidligere måtte rejse langt for at få undersøgt. I har været med til at sørge for, at vi alle har fået serveret slægtsforskernes grundpiller hjemme i stuerne. En fantastisk udbredelse af vores allesammens kulturarv. Kort sagt, hvor vil tusindvis af slægtsforskere ikke være i dag, uden jeres ihærdige og visionære indsats. Vi takker for dette tætte og gode samarbejde gennem efterhånden rigtig mange år, og vi glæder os utrolig meget over de mange projekter, som vi pt. Samarbejder om. Vi ser frem til, hvad det næste kvart århundrede kan byde på, og ikke mindst vedrørende sammensmeltningen, som jeg forstår på Tommy, må blive til selvfølgelig, at vi danner Slægtsforskerpartiet inden næste valg. Hurra for de mange milepæle og et kæmpestort tillykke fra SSF til jer alle sammen. Og vores gave har været god. Ja, du vil ikke vente. Sådan.